Så er vi klar med 22 hit fra afdeling 1, 2. division, PV50, Urbanen, søndag 26.05.2019. Her gik hit nummer 1. Rød, Agnes Nielsen. Blå, Benjamin Holm. Hvid, Christian Bundgaard. Og gul, Laurits Grand. Og det er, som det kan ses i blå, Benjamin Holm, der er indtaget førstepladsen. Andenpladsen er gul, Laurits Grand. Tredjepladsen, hvid, Christian Bundgaard. Men der sker sandsynligvis en overhaling her. I det ved Christian Bundgaard bestemt ser ud til at være velkørende, og faktisk så lavede han en overhaling hernede i det tredje sving, eller i det første sving, undskyld. Og nu er han så kommet på anden pladsen. Men det er stadigvæk Benjamin Holm i blå, der ligger på førstepladsen. Og han vandt hit nummer 1. Rød, undskyld, hit nummer 2, rød Lukas Andersen. Blå, Tobias Andersen. Hvid, Freja Bienfeldt. Og gul, Noah Hein. Og der er det gul, Noah Hein, der ligger på førstepladsen, mens han er skarpt forfulgt af blå, Tobias Andersen. Og det bliver så spændende, om Noah Hein er i stand til at afvise det mulige angreb, som Tobias Andersen i blå kan finde på at sætte ind. Men indtil videre er det stadigvæk Noah Hein, der ligger på førstepladsen. Jeg skal sande lige lov for, der er virkelig, virkelig en hård fight imellem gul og blå. Men det bliver stadigvæk gul Noah Hein, der kommer ind på mål først. Og så kommer Tobias Andersen i blå på anden pladsen. Tredje plads Lukas Andersen i rød. Og hvid Freja Bienfeldt på fjerde pladsen. Hit nummer 3. Rød Merle Thomsen. Blå Mia Hein. Hvid Oscar Jensen. Og gul Michael Berslev. Og der er det de to piger, Merle i rød og Mia i blå, der ligger på anden. Det vil sige, at Mia Hein i blå, hun ligger på førstepladsen, og Merle Thomsen, hun ligger på andenpladsen. Det er jo virkelig en pigedomineret hit, der er tale om her. Og de har da i hvert fald fået slået et hul, så det vil noget. Og så ligger i hvid Oscar Jensen på tredjepladsen og gul Mikkel Berslev på fjerdepladsen. Men Mia og Merle, de vinder i hvert fald hit nummer 3. Yderst overbevisende. Det er jo fantastisk. Det er det, som jeg dybte ned på Skærbæk, sydvestjysk girlpower. Og det skal jeg lige love for de to piger. Viste, så det vil noget her. Hit nummer 4. Rød, Anker Knudsen. Blå, Niklas Andersen. Hvid, Agnes Nielsen. Og gul, Benjamin Holm. Og der er det rød, Anker Knudsen, der har indtaget førstepladsen. Anden plads, blå, Niklas Andersen. Hvid, Agnes Nielsen på fjerdepladsen. Og gul, Benjamin Holm på tredjepladsen. Og hvis man i det her opererer med begrebet 5 meter, så er det jo rent faktisk det, som Anker Knudsen og Niklas Andersen, de praktiserer her i hit nummer 4. Og det gjorde Merle og Mia Hein jo også i hit nummer 3. Og hvis det er den samme praksis, som man anvender i Metal Speedway League, ja, så giver jo sådan en
placering på en første og en anden plads med 5 point, det er navnet 5 meter. Og det er stadigvæk den stilling, der er gældende her, hvor kørende ligeværdigheder nærmer sig mål. Første plads Anker Knudsen i rød, anden plads Niklas Andersen på anden pladsen, og så Agnes Nielsen og Benjamin Holm på henholdsvis 3. og 4. pladsen. Heat nummer 5. Rød Christian Bundgaard, blå Laurits Gran, hvid Lukas Andersen og gul Tobias Andersen. Og der er det Lukas Andersen i hvid, der er indtaget førstepladsen. Og så ligger gul Tobias Andersen på andenpladsen. Tredjeplads Christian Bundgaard i rød. Og fjerdeplads Lukas Gran i blå. Men det er stadigvæk Lukas Andersen, der har indtaget førstepladsen. Og han forekommer godt nok og kører med både fasthed og autoritet. Og det er jo også således, at Lukas Andersen i hvid og Tobias Andersen i gul ligger til en såkaldt 5 meter. Og det betyder jo, at de får 5 point, hvis de kommer i mål med den placering, de har der. Og det tæller jo hurtigt op og bliver til adskillige gode point, hvis man kan lave flere af den slags præstationer. Og det blev her en sikker hilsejr til hvid og gul, mens blå og rød kom ind på henholdsvis 3. og 4. pladsen. Heat nummer 6. Rød Freja Binfeldt, blå Nora Hein, hvid Malle Thomsen og gul Mia Hein. Og der har de to dygtige piger, hvid Malle Thomsen og gul Mia Hein, igen placeret sig i en såkaldt 5 meter. Og det er jo en af den slags positioner, der igen giver de såkaldte 5 point. Og det vil sige bare, at de her to gange, pigerne de har været ude at køre, der har de altså kørt 10 point hjem. Så det kan bestemt hurtigt blive til nogle point i pointboksen. Og så er det også fantastisk at se, som de samarbejder. Det er virkelig noget, som bekommer dem vel, fordi det er meget svært for de bagvedliggende kører at overhale. De virker fantastisk fint sammenkørt, de to piger. Så ingen tvivl. Det er noget, de høster adskillige erfaringer igennem. Og det vil jo blive positivt for resten af deres speedway-karriere, at de har fået de her erfaringer. For det vil de huske i andre sammenhænge. Fin heat-sejr til de to piger. Heat nummer 7. Rød Anker Knudsen, blå Niklas Andersen, hvid Oscar Jensen og gul Mikkel Bærslev, eller Barslev. Og her i heat nummer 7, der er det rød Anker Knudsen og blå Niklas Andersen, der også har formået at ligge sig i en 5 meter. Det er jo dog fantastisk, så skrabt de er, de der unge PV-kører til at etablere sig i de der såkaldte 5 meter. Det skal jeg lige huske at sige til de her, jeg skal møde de næste to dage. I morgen der skal jeg til, sammen med Bente, til Metal Speedway League i Grindsted. Og på fredag der skal vi til Metal Speedway League i Aarhus. Og så skal vi til DM på torsdag i Holsted. Men der kører alle jo mod alle til det der DM, så der bliver ikke tale om at køre 5 meter. Men det gør man jo i hvert fald i Metal Speedway League. Og det er noget, der virkelig betyder noget for den klub, som har evnerne til at placere sig på den måde. Men det blev en fin heat-sejr til Anker Knudsen og Niklas Andersen. 3. og 4. pladsen den gik til Oscar Jensen og Mikkel Barslev. Heat nummer 8. Rød Agnes Nielsen, blå Benjamin Holm, hvid Lukas Andersen og gul Tobias Andersen. Og der er det igen hvid og gul Lukas Andersen og Tobias Andersen, der har indtaget en såkaldt 5 meter. Jeg gad nok vide, hvem det er, der har undervist de der fantastiske unge PV-kører, men det er jo da utroligt, så fantastisk skrappe de er. Det er en stor fornøjelse at se så sikkert
de indtager de der 5 meter. Og det ser jo ud, som om de ikke har lavet andet hele deres liv. Det er virkelig fantastisk hørt, altså. Og igen er der jo altså det fantastiske ved den der 5 meter. Det er de dejlige 5 point, den giver. Og prøv lige at se der, hvordan de ligger bredt på banen. Det er rigtig triumfkørsel, det der. Det må jeg sige. Og så kan de ellers køre i mål her, som sikker vinder af heat nummer 8. Og så har vi heat nummer 9. Der har vi i rød Freja Bienfeldt, blå Nora Hein, hvid Christian Bundgaard og gul Laura Skrand. Og der er det Christian Bundgaard i hvid, der ligger på en tredje plads i øjeblikket. Og så ligger Freja Bienfeldt og Nora Hein i rød og blå på første og anden pladsen i en såkaldt 5 meter. Men der sker desværre det, at vi, Christian Bundgaard, han både overhaler Freja Bienfeldt, og nu ligger han faktisk næsten side om side med Nora Hein, og her får han ham faktisk overhalet, således at han smadrer den der 5 meter, som Freja og Nora i fællesskabet havde forsøgt at etablere. Den smadrer Christian Bundgaard fuldstændig. Nej, det var synd. Men det er den slags ting, der sker i Speedway. Det er så utroligt charmerende og uforudsigeligt. Og nu ligger Christian Bundgaard så på en fantastisk fin førsteplads, mens Nora Hein og Freja Bienfeldt ligger på anden og tredjepladsen, og så ligger Laura Skrand i gul på fjerdepladsen. Og det blev sådan, at heat nummer 9, den endte. Heat nummer 10. Rød Malle Thomsen, blå Mia Hein, hvid Anker Knudsen og gul Niklas Andersen. Og der er der så lige tale om her, at der ligger Malle Thomsen i rød på førstepladsen. Og så ligger hvid Anker Knudsen på anden pladsen. Og blå Mia Hein ligger på tredje pladsen. Så det lykkes ikke her for de to piger at få sig placeret i en såkaldt 5 meter. Altså blå Mia Hein, hun forsøger virkelig at nå op til Malle Thomsen. Men det ser ud til, at Anker Knudsen i hvid, han har lukket lunden, så han ligger sig der imellem de to piger, og på den måde, der smadrer han faktisk deres muligheder for at få en 5 meter. Det er virkelig snu gjort, det må jeg sige, hvad det hedder. Den unge Anker Knudsen, der, han har bestemt lige fundet ud af, hvad han skal gøre for at ødelægge pigernes planer. Og han forsøger endda så galt også at overhale Malle Thomsen. Jo tak, men det blev altså en hissejr til Malle Thomsen. Anden plads Anker Knudsen, tredje plads Mia Hein og fjerde plads Niklas Andersen. Heat nummer 11. Rød Oscar Jensen, blå Mikkel Barslev, hvid Agnes Nielsen og gul Benjamin Holm. Jeg kom vist til at sige Barslev og Mikkels efternavn, men det er vist Barslev. Og det er stadigvæk i rød Oscar Jensen, der ligger på førstepladsen. Og så ligger gul Benjamin Holm lige bag ved ham på andenpladsen. Og hvid Agnes Nielsen på tredjepladsen og blå Mikkel Barslev på fjerdepladsen. Men det er stadigvæk rød Oscar Jensen, der har førstepladsen her. Og Benjamin Holm på andenpladsen. Og der sker ikke nogen forandringer i det. Og så kører de ud på sidste omgang. Og det er stadigvæk her rød Oscar Jensen, der kommer for os. Og så følger gul Benjamin Holm med på andenpladsen. Tredjeplads Agnes Nielsen og fjerdeplads Mikkel Barslev i blå. Det var afslutningen på heat nummer 11. Heat nummer 12. Rød Christian Bundgaard. Blå Laura Skrand. Hvid Malle Thomsen og gul Mia Hein. Og der er det gul Mia Hein,
der har indtaget førstepladsen. Og så ligger rød Christian Bundgaard. Han ligger lige bag til hvid Malle Thomsen. Og der er ikke nogen tvivl om, at det er Christian Bundgaard. Han ligger og pynser på og laver en overhaling. Men her kommer Mia Hein ind på førstepladsen. Og så er det faktisk lykkedes her. For Christian Bundgaard. Nej, han har ikke fået overhalet hvid Malle Thomsen endnu. Men det gjorde han her, og derved så smadrede han faktisk den der 5 meter, som de to piger havde etableret. Det betyder, at Mia Hein kom ind på førstepladsen, Christian Bundgaard på andenpladsen, og hvid Malle Thomsen på tredjepladsen, og blå Laura Skræn på fjerdepladsen. Heat nummer 13. Der sker der det, at hvid styrter. Og der kører de rød Laura Sandersen, eller Lukas Sandersen, blå Tobias Sandersen, hvid Oscar Jensen og gul Mikkel Barslev. Og det er Oscar Jensen i hvid, der styrter. Og det skete lige nøjagtigt der. Hvor meget og hvor slemt han kom til, det havde jeg ikke nogen information om. Men der sker efterfølgende det, at der bliver etableret en omstart, og der bliver Oscar Jensen udelukket. Og så er det så rød Lukas Andersen og blå Tobias Andersen og gul Mikkel Barslev, der kører i omstarten af heat nummer 13. Og der er det rød Lukas Andersen og blå Tobias Andersen, der har fået sig anbragt i en 5 meter. Og det er naturligvis til stor ugunst for gul Mikkel Barslev, der nu ligger på en tredje plads. Men rød og blå Lukas Andersen og Tobias Andersen, de ligger som sagt på første og anden pladsen. Og det giver jo så dem 5 herlige point. Og der er ikke noget, der ser ud til at ændre sig i den position. Så de kommer et øjeblik på målstregen. Der er 5 herlige pointer her. Og det er jo lige nøjagtigt det, der skete her. Og så kom gul Mikkel Barslev ind på tredjepladsen. Heat nummer 14. Rød Anker Knudsen. Blå Niklas Andersen. Hvid Freja Bienfeldt. Gul Nora Hein. Og lige nu, der er det rød Anker Knudsen, der ligger på førstepladsen. Men det ser ud som om, at gul Nora Hein nærmer sig fartruende. Han er faktisk tæt på at overhale her. Og der er ikke nogen tvivl om, at det er nok noget, der indgår i Nora Heins planer at lave en overhaling af Anker Knudsen i rød. Lad os nu se, hvad der sker. Men det er stadigvæk Anker Knudsen, der ligger her på førstepladsen. Og så sker der det her, at gul Nora Hein, han faktisk overhaler Anker Knudsen. Og derved er det Nora Hein, der vinder heat nummer 14. Anden plads Anker Knudsen, tredje plads Freja Bienfeldt og fjerde plads Niklas Andersen i blå. Heat nummer 15. Rød Agnes Nielsen. Blå Benjamin Holm, hvid Malle Thomsen og gul Mia Hein. Og der er det så igen de to piger, der her viser deres styrke. De har nu indtaget igen en 5 meter. Og det, så kender vi dem ligesom igen. Det er jo fantastisk, de to piger, som de kan samarbejde herude på banen.
Og det er jo, som jeg sagde tidligere, det er virkelig noget, der giver børnene enorme erfaringer. Fordi altså, de, på den måde, der får de ligesom en fornemmelse af, altså hvad de kan opnå ved at samarbejde. Og det er jo slet ikke så ringe en egenskab at få med sig som erfaring. Det er stadigvæk, som det kan ses, altså gul og Merle, der ligger, eller undskyld, gul Mia Hein og hvid Merle Thomsen, der ligger på første og anden pladsen, og så ligger rød Agnes Nielsen på tredje pladsen, og blå Benjamin Holm på fjerde pladsen. Og det blev en sikker hitsejr til de to piger i hit nummer 15. Heat nummer 16. Rød Oscar Jensen, blå Mikkel Barslev, hvid Christian Bundgaard og gul Laura Skrand. Og der er det hvid Christian Bundgaard, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger rød og gul og kæmper om andenpladsen. Men jeg tror, det blev rød, der overhalede her. Og så fik han der ved andenpladsen og skubbede Laura Skrand i gul ned på tredjepladsen. Men Christian Bundgaard, han har en sikker førsteplads. Og så er der stadigvæk lidt kamp imellem kørende på anden og tredjepladsen. Og så kører Christian Bundgaard i hvid ind på opløbstrækningen og kører herind som sikker vinder af heat nummer 16. Anden plads Oscar Jensen, tredje plads Laura Skrand og fjerde plads Mikkel Barslev. Så har vi her heat nummer 17. Der har vi rød Lukas Andersen, blå Tobias Andersen, hvid Anker Knudsen og gul Niklas Andersen. Og der er det hvid Anker Knudsen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger Lukas Andersen i rød på andenpladsen. Og der er en vældig kamp. Ja, det ved jeg så ikke, de er jo holdkammerater, rød og blå. Så det er nok tilfældigt, at de lige lå lidt tæt på hinanden der. Men det er stadigvæk i hvid Anker Knudsen, der ligger på førstepladsen. Men han er skarpt forfulgt af både Lukas og Tobias i rød og blå. Og han skal bestemt ikke slappe af der, fordi så bliver han overhalet. Det er helt tydeligt. Men det blev en sikker hissejr til Anker Knudsen i hvid. Heat nummer 18. Rød Freja Binfeldt, blå Nora Hein, hvid Agnes Nielsen og gul Benjamin Holm. Og der er det Freja Binfeldt og hendes køremakker, blå Nora Hein, der har indtaget førstepladsen i en såkaldt 5 meter. Og det er jo fantastisk godt kørt. Bente og jeg har mødt Freja Binfeldt adskillige gange i de sidste cirka 2,5 år, eller noget i den stil. Og vi husker så tydeligt, og det har vi tit talt om, at da hun startede med at køre, der var hun bestemt ikke ret stor. Og hun tabte desværre også adskillige heat. Men det anfægtede slet ikke den lille Freja. Hun kørte bare fuldstændig uanfægtet. Men jeg skal sandelig lige lov for, det har ændret sig. Hun har fået nogle enorme gode erfaringer. Og det ser bestemt ud til, at de udvikler sig fortsat positivt. Men det er stadigvæk Freja Binfeldt og Nora Hein, der ligger på første og anden pladsen, tredje plads Benjamin Holm og fjerde plads Agnes Nielsen. Heat nummer 19. Rød Christian Bundgaard, blå Laura Skrand, hvid Anker Knudsen og gul Niklas Andersen. Og det er hvid Anker Knudsen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger Christian Bundgaard i rød på anden pladsen. Tredje plads Laura Skrand i blå og fjerde plads gul Niklas Andersen.
Og det er stadigvæk hvid Anker Knudsen, der ligger her på førstepladsen. Anden plads Christian Bundegaard i hvid. Tredje plads Laurits Grøn. Og fjerde plads Niklas Andersen. Og så har vi her heat nummer 20. Rød Malte Thomsen. Blå Mia Hein. Hvid Lukas Andersen og gul Tobias Andersen. Og der er det hvid Lukas Andersen. Det er lykkedes at overliste de to piger. Det er så godt, et godt spørgsmål, om han får lov til at slippe godt for det. Jeg kan se, at rød Malte Thomsen, hun virkelig forsøger på, at erobre den første plads. Og det lykkes også her for Malte Thomsen at komme forbi Lukas Andersen. Og det er stadigvæk således, at det er i rød Malte Thomsen, der ligger på førstepladsen. Og hun kan så køre i mål her, som sikker vinder af heat nummer 20. Og så har vi her heat nummer 21. Der har vi rød Oscar Jensen. Vi har i blå Mikkel Barslev, og vi har i hvid Freja Bienfeldt og gul Nora Hein. Og der er det igen lykkes for Freja og Nora at anbringe sig i en 5 meter. Det er rigtig flot kørt af jer. Og jeg skal sande lige lov for Freja. Det har du virkelig fået fat i, det der med at køre på sådan en førsteplads. Fantastisk. Og på den måde så kan Freja Bienfeldt og Nora Hein køre i mål som vinder af heat nummer 21 om et øjeblik. Og det skete faktisk her. Tredje plads Mikkel Barslev, rød Oscar Jensen på fjerdepladsen. Og så har vi lige her en omkørsel imellem rød Malte Thomsen og hvid Lukas Andersen. Og det er jo det, man populært så kalder for et såkaldt skilleheat. Og jeg skal lige love for, der bliver bestemt gået til stålet. Malte Thomsen, hun er ikke gavmild, så hun prøver på med alle midler at holde fast i den første plads. Men jeg må bestemt sige, at Lukas Andersen i hvid, han forsøger det bedste, han har lært. Det er også flot kørt, det der, Lukas. Prøv lige at se. Han fighter virkelig for den der første plads. Men Malte Thomsen, hun er en bestemt og hård dame at møde. Så hun giver heller ikke af gondeposen. Tværtimod, hun har sat sig på den der første plads. Og ja, kære Lukas, det er jo den slags ting, der sker. Jeg kan se på dig, at du virkelig forsøger på at erobre den første plads. Men Malte Thomsen, hun er bestemt den haftig, og kan nu her køre over målstregen, som sikker vinder af heat nummer 22. Og andenpladsen, den gik flot kæmpet til Lukas Andersen. Det er jo så slut på kørslen, og så skal der deles præmie ud, og det vil jeg overlade til personalet på urbanen. På tredjepladsen, 21 point til Freja Bienfeldt og Nora Hein. Så har vi på andenpladsen efter omkørsel
med 25 point, Lukas Grav Andersen og Tobias Grav Andersen. På førstepladsen og vinder af dagens match med ligeledes 25 point, Merle Thomsen og Mia Hein. Og så har Bente og jeg som sådan jo ikke andet at sige end tak for i dag, søndag den 26.5. For så vidt angår 2. division PV 50cc 1. afdeling. Vi har jo nemlig også en anden afdeling, som vi skal have gjort færdig. Men det bliver først i morgen, den 29. maj, den bliver lavet færdig. Og jeg kan kun sige til Merle og Mia, I har jo igen vist, hvad sydvestjysk girlpower består af. De består nemlig af nogle rigtige tapperpiger, som jer. Og så er de næste kører ud på banen at kigge, og det bliver så dem, som kommer til at optræde i anden afdeling. Med disse ord vil vi ønske jer en god nat, og så kommer som sagt den sidste film fra Urbanen i morgen, onsdag den 29. maj. Kan I alle sammen have det godt, indtil vi høres ved igen. Mange hilsner fra Bente og Torkel Brunsbjerg i Skjern. Hej hej!